Niels Jørgen, dig og Inge-Lise, I har drevet Tarm Bowling Center i 23 år, eller 22. Det er rigtigt, ja. Ja. Og en af de store begivenheder, den har vi lige lagt bag os, forhåbentlig. Det er coronaen. Hvordan er det gået jer i coronatiden? Jamen altså, det har været en svær tid at komme igennem, hvis man skulle se på det økonomisk. Altså, vi har så heldigvis været i en situation, at vi har været her i mange år, og havde lidt pensionsmidler og diverse ting at kunne gøre godt med. Fordi havde man været nystartet, så havde man ikke overlevet. Det vil jeg sige. I har fået noget, de der coronapakker, der har været, kunne de hjælpe noget? Ja, det har da været til god hjælp, men det har ikke været nok til, at man kunne overleve, hvis man ikke havde noget egenkapital at gøre med i forvejen. Der er dig, Inge-Lise, og så har I 9 medarbejdere eller 10 medarbejdere, som på deltid. Ja. Hvordan er det gået i coronatiden? Har I kunne fastholde dem? Ja, det har vi faktisk. Ja. Men de har ikke været med i noget hjælpepakke over noget idéer, så de har bare ingen løn fået. Nej, så de har måttet gå på understøttelse, eller hvad det nu ja, har, altså det er så, har klaret sig på, ja, på normal vis, kan man de, sige. De fleste af dem, vi har, det er jo nogen, der går i skole. Ja. Ja. Men det er jo ikke bare bowlingen, der har ligget stille. I har jo også et feststed. Ja, det er det, der har gjort langt mest ondt på os. Det er jo, at vi ikke har kørt dem selskaber, vi plejer at gøre. Ja, det er jo bare julefrokoster, men det er jo også fødselsdage og begravelser. Ja, det er lidt af det hele. Ja. Nu her i 21, der fik vi lov til at køre julefrokosterne. Der passer lige, at vi fik dem kørt igennem, inden vi lukkede ned. Ja. Men I har jo været særlig ramt, fordi når der har været nedlukning, så har det været jeres højsæson. Ja, det er passet perfekt med, at når vi har fået lov at lukke op, så var det lige til vores lavsæson. Ja, så der har I, sommertiden er ikke den store bowlingperiode. Nej, det er det ikke. Og festerne, det foregår udendørs. Ja. Hvordan er det så gået her efter corona, efter I har fået lov til at lukke op? Jamen altså nu her, der synes jeg, det ser rigtig godt ud. Jeg har for fornemmelsen, at folk tror lidt på, at nu er coronaen over. Fordi det kan vi mærke med bookning og den slags ting. Ja. Nu er vi her en formiddag, og det er pensionister. Hvem er her så i eftermiddag? Er det også pensionister? I eftermiddag sker det så ikke så meget. Nej. Men i aften der har vi afslutning på firmabål. Og så fra næste onsdag, der starter vi Bæks Hotel Cup op. Ja. Og det er en af de store begivenheder, det er Bæks Hotel Cup. Ja, altså vi er ikke så mange hold, men dem der er med, de har det vældig hyggeligt. Ja. Og så senere på året, så har I Landbobank Cup'en. Ja, det har vi den sidste weekend i august måned. Fungerer det godt? Det er bowlingklubben, der arrangerer den. Ja. Hvordan er jeres samarbejde med bowlingklubben? Den er super fin. Ja. Det er... Ja. Og vi har lige fået en ny bowlingklub ind, midlertidigt. Ja. Beach Bowl, de har flyttet ind her og startet med bowl i går aftes. Nå, på grund af Sønderjylland? Ja. Så er de flyttet ned til jer? Ja. Ja. De mangler jo en hjemmebane, sandsynligvis i 2 år. Så det giver lidt omsæt. Ja. Men der er jo ikke kun... Desværre beachball brændt, men der er også andre, der er lukket. Altså, var det Lemvig, der er lukket? Ja, altså her i nærområdet, der er det jo Hvidebæk er lukket ned, og Grindsted er lukket ned. Giver det jer mere arbejde? Altså, lidt har vi kunne mærke, men vi håber jo på, at på lidt længere sigt, at det giver noget mere. Ja. Vores område er i hvert fald blevet væsentligt større. Jo. Ja, og så når folk de kommer længere fra, så skal de så også have noget mad. Ja. Og det klarer Inge-Lise, så... Vi især kunne mærke, at altså, Sønderom folk, de er begyndt at komme til Tarm. Ja. Hvor de er typisk holdt til i Grænsted før. Ja. Men der er jo også, her i coronatiden, der har I også haft en planlagt ombygning, som jo netop lige er overstået. Hvordan er det gået? Jamen det er gået rigtig fint. Ja. Hvad er der sket under jeres ombygning?
Jamen, vi har jo fået nyt bowlinganlæg, og det vil sige, det er maskinerne og maskindelen, det er blevet fornyet. Og det er scoresystem, og det er børnebander, som vi har fået fornyet. Så det er en ret omfattende... Ja, det er sådan en rimelig... Det er faktisk kun selve banebelægningen og retursystemet med kugler, som er det gamle. Ellers er det andet fornyet. Men det anlæg, I tog ned, det har også mange år på banen. Ja, altså det er cirka 65 år gammel. Ja. Og det er en meget mekanisk anlæg, som man helst skulle være lidt kender for at kunne både reparere på og holde køren. Ja. Hvorimod det nye, vi har fået her, det er meget, meget mere simpelt. Og mere digitalt garanteret også. Ja, og alle og enhver kan lynhurtigt lære at køre med det. Ja, så det er også, fordi noget af det, der er sket i coronatiden, det er jeres plan om at sælge stedet. Det er blevet udskudt, ja, nærmest to gange, tror jeg, jeg kan tælle det til. Ja, altså, vi har haft det til salg i over tre år. Ja. Men de sidste to år har vi jo ikke gjort noget for det. Nej. Og nu regner vi med, at vi skal til at prøve på at gøre lidt for det igen her, hvis vi får det ordentligt op at køre. Ja. Og vi håber, at coronaen ikke vender tilbage. Ja, det er jo en lidt vigtig ting, at det ikke vender tilbage. Ja. Så vi har ingen forventning om, at det lige kommer nogen i morgen og vil købe det. Det har vi ikke. Nej. Men I har gjort det klar til det? Vi prøver på at gøre det klar til det, ja. Og hvad så, når du skal bruge dit liv på andet end bowling? Skal det så være golf? Ja, altså jeg skal da nok ud og spille lidt igen, for det er det ikke blevet til mig i dag de sidste 2-3 år. Det er det ikke. Men spil skal der til? Ja, og ellers så har jeg en pedeljob en anden sted, hvor jeg i hvert fald sagtens kan bruge en par dage eller tre om ugen. Ja. Hvordan fungerer det her system? Jamen det fungerer sådan, at i en traditionel bowlinganlæg, der er der jo ikke snore i, og det er der i den her. Okay. Og det gør så, det er de samme 10 kegler, man kører med hele tiden. Og når de bliver væltet, så bliver de hejst op igen i snorene. Ja. Og så kommer dem, der måtte stå tilbage, de kommer så ned igen? De kommer så ned igen, ja. Så det er, ja. Det er måske lige lidt svært at forklare helt, men hvis vi går herover og kigger, så kan jeg sådan set lidt bedre at se her i bandet i køren. Ja. Og nu sætter vi jo dem alle 10 til første skud. Men der er vel også store krav til sådan et anlæg, fordi det skal jo være med i konkurrencen. Ja. Det er sådan, den type maskiner her, de blev godkendt sidste sommer til turneringsbrug. Ja. Og det er vedtaget, at det skal spilles VM, den type maskiner her. Det må man godt. Ja. Jamen så er det jo super. For traditionelle bowlingspillere, de har været sådan meget skeptisk omkring det der med, at det var snore i keglerne. Ja. Fordi at man kan ikke undgå, at det en gang imellem kan ske, at det faktisk er en snor, der hænger en grej. Ja. Og det siger man, det vil ikke ske, hvis man spiller med de traditionelle ting. Ja. Men altså, det er jo lige for alle. Det er lige for alle, ja. Det vi har oplevet nu, de få dage, vi har kørt med, det er, at det er meget, meget sjældent, det sker. Ja. Og hvor mange maskiner har vi? Vi har 8 maskiner. 8? Hvor er de lavet her? De er fra USA. Ja. Og hvad med pointsystemet? Har I kunnet genbruge noget af det? Eller? Nej. Det er nyt, og det kommer fra Italien. Ja. Det er noget, de ikke kunne kan. Ja. Ja. Der sker noget her. Og det er fint. Jeg kan se, at det fylder mindre end det gamle. Ja, det gør. Ja. Det er og det gamle, der havde vi også stiger op her bagved igen. Ja. Fordi der skulle vi op ovenpå maskinen og lave mange erfaringer. Ja.
Har I mange fejl på det gamle anlæg? Nej, det har vi ikke. Her der lukker vi bare en låg op her. Og den fejl, det faktisk kan ske her, det er, at det er to eller tre kejler, det fylder sig sammen i en snor, som der selv kan fylde ud. Den prøver til nogle gange lige med ned og op, ned og op. Men kan det ikke lade sig gøre, så går den i stå. Ja, så kom vi her. Så hopper jeg lige op på den her, og så går jeg ind, og så trækker dem ud, det er ikke alt med. Ja, og lige fylder dem ud, og bare smiger dem ind igen. Ja. Og så skulle man være i køren igen. Ja. Ja, det er jo lidt. Men jeg har haft en fejl indtil videre, så jeg har ikke meget erfaring. Nej, det har jeg ikke. Og det var lige her. Ja. Det er derfor, at krog hænger her. Ja. Hvad betyder de stigende energipriser for jer? Altså, det er sådan, at hvis vi lige snakker el, så falder vores elregning og forholdet efter, for dem maskiner her, de bruger 10% af det strøm, som de gamle bruger. Hold da op, det er da dejligt. Ja. Så hvad det angår, så har vi også en grøn der. Hvad så har vi også en grøn der. Ja, nemlig. Ja. Ja, det er godt. Motion og samvær, hvad er det for en forening? Det er egentlig ingen forening. Det er nogle afdelinger af Bogningscenter, kan man sige. Ja. En klub i Bogningscenter, kan man kalde det. Hvor mange medlemmer er der, eller hvor mange aktive er der? Jamen, alt i alt så har vi nok omkring 80. 80? Så. Ja. Og hvor mange dage om ugen mødes I herude? Onsdag. Hver onsdag? Ja. Ja. Men I er jo ikke 80 i dag? Nej, men det er jo forskelligt sådan op og ned. Ja. Så hvor mange vi er. Ja. Det er sådan, vi betaler jo hver gang. Ja. For at det skal blive for dyr. Ja. Ja, så det er sådan en form for klippekort-agtigt? Ja, det kan jeg godt sige. De kommer og betaler 40 kroner hver gang. Ja. Melder man sig til? Nej. Nej. Kommer bare. Men du kan for den sags skyld risikere, at der kommer 80? Det har vi kun, men vi er helt så mange, som vi har været. Nej. Det allermest, vi har været, der var vi 111. Ja. Har I generalforsamling? Og, nej. Nej. Det har vi mere. Før i tiden, der kørte vi jo ind under Støfi. Ja. Men det fik endda, da Støfi blev flyttet til Ringkøbing. Ja. Så har vi lavet aftaler med Niels Jørgen i stedet for. Ja. Støfi, det var firmaidrætten. Det var firmaidrætten, ja. Som vi jo i grunden også grundlagde bowlinghallen. Ja, ja. Og Niels Jørgen og Inge-Lise overtog vi så derfra. Ja. Men hvad spiller de, der kommer her, spiller de konkurrence, eller er det... Nej, det er bare hygge. Ja. Og så møder I kl. 10, eller hvornår? Ja, vi har et herude fra kl. 10 til halv 1. Til hvad? Fra 10 til halv 1. Ja. Ja. Får I så frokost her, eller det tager hjem og får... Nej, vi får en formiddagskaffe her. Når første hold her de er færdig med at bowl, så får vi kaffe. Så dem, der så er inde til gymnastik nu, så kommer de ned og bowler. Når der inde i salen, er der gymnastik? Der er gymnastik nu, ja. Nå. Og i anden time, der er dem, der er vel ned og bowl, der har de noget med store bolle og forskellige sådan nogle ting. Hvad Ulla nu kan finde ud af. Som de har de noget med, bare Ulla, hun laver sjov og store bolle og pilates og forskellige. Ja. Men det er jo så også, I har også instruktør på? Ja, Ulla, hun er jo gymnastikken. Ja. Ja. Hun er, Ulla er jo vores formand. Ja. Så det, hende skal du faktisk også snakke med, synes jeg. Ja, må vi lige have fat i hende. Ja. Godt nok. Jeg synes det. Ja, men du skal have tak for, at du vil fortælle om det her. Ja, men det vil jeg da gerne. Det var dejligt. Vi har i hvert fald haft 25 uger, godt og vel 25 uger om alt. Ja, det må man sige. Min mand og med, vi var med til at starte op for 26 år siden, vi startede. Ja. Knud, du har været i gang med at spille her sammen med et par andre gutter der, og du vandt. Ja. Er det en stor sejr? Nej, det var kun med 2 point. Det var kun med? Det var 93. 193, 191, så det var kun af mindre. Nej. Hvor tit spiller du her? Det gør jeg en gang i uge. Socialt samvær. Ja. Og vi har fået en ny bane. Ja. Og der er... De er på, altså de er snortræk i top. Så de har lidt andet mønster. Før i dag, der kunne de godt snore rundt og tage over med.
Og når det skulle hot nok, så røg de ud i august og tomt her. Så det har jeg sådan lige ventet lidt til. Ja. Og jeg tror heller, at vi har forstået mig at bringe et af i gennemsnit. Vi plejede for over 200. Ja. Det, hvad var det maksimalt, du fik? Det var 174 eller sådan? Nej, 193. 193. For to runder. Ja. Så det er sådan lige... Vi skulle helst have 100. Ja. Og helst lidt mere endnu. Men, ja. Når du spiller her om onsdagen, ja. Er det så i vinterhalvår? Eller? Ja, ja. Vi har afsluttet næste onsdag. Nå. Til april, så slutter vi, og så starter vi op. Og så er der havearbejde bagefter? Ja. Ja, og cykelarbejde. Og cykel, ja. Og så, nyde de gode vejr. Ja, det er klart. Ja, så. Ja. Ej, det... Men tillykke med sejren. Tak skal du have. Ulla, nu er der gang i bowlingen her. Hvordan har det været i coronatiden? Det har været lidt svært. Vi har jo haft en lang pause der, da der blev lukket ned i marts måned. Så har vi så startet op igen nu her i forårssæsonen 2021. Så. Når I så har haft lukket en periode, vender folk tilbage, eller er det lidt sløvt med opbakning og tilslutning? Altså, jeg synes, der har været rigtig god opbakning. Der er selvfølgelig nogle få stykker, tror jeg, der ikke er kommet tilbage endnu, fordi at de enten skal passe på sig selv, eller passe på nogle pårørende. Ja. Som, Hvor mange samler I sådan en dag, en onsdag som i dag? Vi er en 60-75 stykker, sådan lidt forskellige. Ja. Og det er næst sidste onsdag? Det er næst sidste onsdag i den her sæson, så starter vi en ny sæson igen op i september. Hvornår? I september. Ja. Ja. Folk skal lige have sommeren. Ja. Ja. Nu giver vi plads til dem, der skal spille. Ja. Tak for snakken. Vi har været her i 25 år. Ja. Ja. Så det er dejligt. Med det. Ja. Tak. Det er rigtig godt.